Vi skal snakke integration og humor i dag, og i studiet har jeg en nydansker, som har oplevet en kulturbarriere i mødet med den danske humor. Oleksander, velkommen til dig. Tak for det! Kan du fortælle lidt om dine oplevelser med dansk humor? Oleksander elsker sjov og ballade. Men danskere ikke forstår. De siger, du er ikke sjov, du skal ligge kaste med lavkager, du skal ligge fjerne stolen under mig. Og så græder Oleksander. Så du oplever, at du bliver misforstået? Ja, de siger, du skal ligge køre på et hjulet cykel her, ud af min have. Og så græder Oleksander. Ja. Hvad med den danske humor? Den er jo kendt for at være meget ironisk. Kan det være svært at fange som nydansker? Ja, danskere være meget kedelige. Men så tager Oleksander sin røde næse på og trykker på sit butthorn. Ja. Og det synes danskerne så er sjovt? Nej. Okay. Tak for dit tankevækkende indspark i integrationsdebatten, Oleksander. Tak fordi du kom, Oleksander. Det sorte